Hej og velkommen til den her video. I dag der skal vi lave en meget, meget efterspurgt video. Der var rigtig mange af jer på sidste video, der gerne vil se en house-tour. Før det så havde jeg egentlig planlagt, at vi skulle ud og lige ud og hygge lidt. Og der er der så en fejl på alle klippene, så der er ikke noget lyd på. Spitze klasse, top kvalitet YouTube content her. Så det er lidt ærgerligt, men det er der ikke så meget at gøre ved. Men jeg vil bare lige hurtigt sige hej. Og en lille bitte ting. Vi er så mega mega tæt på 130.000 subscribers. Vil det gøre mig en tjeneste at gå ned og klikke på den røde knap, hop ind og subscribe, så vi kan ramme 130.000. Det betyder sindssygt, sindssygt meget nu, hvor jeg endelig er kommet i gang på YouTube igen. Og ellers så må du nyde videoen, læn dig tilbage. Gå ud og få et eller andet dejligt at drikke. Det var der nogen af jer, der gjorde i sidste video. Det var faktisk pissegrineren. Og igen, hvis der I gerne vil følge mig på Instagram og TikTok, så står det lige hernede. Jeg er mega aktiv inde på TikTok, og jeg er begyndt at blive mere aktiv på Instagram. Læn dig tilbage og nyd videoen, fordi her kommer en house tour. Velkommen til en meget, meget efterspurgt video. Og velkommen til lille Nelly. Vi kommer til at snakke lidt mere om Nelly, men det er faktisk ikke vores hund, desværre. Men hun er pisse sød. Okay, det første man ser, når man kommer ind, det er simpelthen alle vores jakker. Jeg har en kæreste, der elsker outfits, der elsker jakker, og så har vi andre også et par enkelte her. Når man kommer ind ad døren her, så har vi jakkerne her, og så har vi altså vores famøse badeværelse. Vi har et. Det er rimelig klassisk, det er rimelig standard. Så har jeg vores lille bjerne-flake-plante. Jeg har fået en stor kærlighed til planter. Det kommer jeg til at se lidt senere også. Og så har vi ellers et stort katalog af produkter, der kan bruges. Det er faktisk rigtig fremragende, når vi lige laver sådan nogle små spa-dage. Så har vi vores bade. Sjov nok. Ja, der er ikke så meget at sige. Jeg synes generelt, at badeværelset er rigtig kedeligt, hvis det ikke er noget, man selv har designet. Så ja, det er det. Lad os rykke ind i stuen. Så når man kommer længere ind, så har vi altså første værelse her. Det er her, hvor vi faktisk har Celestes lillesøster, Serafina, boende. Og hun er altså flyttet herind. Dejligt, lyst værelse. Vi kæmper lidt med den her plante herovre. Den har det ikke så godt. Og mig som planteekspert er faktisk blevet rigtig ked af det, at jeg kan få den til at lave. Og så kommer vi altså ud i stuen. Vi har også et ekstra værelse herinde, hvor vi har Andreas vores roomie også. Så har vi vores lille spisebord, som faktisk ikke er så lille faktisk, når man lige tænker over det. Men man kommer sådan nogle små plader i her, så det faktisk kan blive, er det 12-mandsbord? Ja. Ja, fremragende. Og bag os har vi altså vores køkken. Det er dejligt rummeligt, masser af plads. Det er lidt mere rummeligt, end det var hjemme hos gutterne. Der var sådan en lille køkken og sådan noget. Men her er der virkelig meget plads til, man både kan være her og her og her. Her har vi en masse pandeflasker. Jeg ved ikke, om folk ved det, men Celeste arbejder på en klub, hvor hun kan få rigtig lækker champagne. Så vi har også en lille trofæhylde der. En flotte champagne. Og ja, ellers så siger det jo lidt sig selv. Vi har vores lille blender. Det er faktisk Serafinas, den er sindssygt god. En lille elkade med krydderier. Krydderiskab, det siger mange person. Der er masser. Det er lækkert. Vi har vores min æskede kaffemaskine her, hvor jeg faktisk har lavet en masse fede trickshots, som I kan se her. Jeg kan lige bruge et sekund, når vi kigger. Yes! Ja, dem laver ikke så mange af flere, men de er rigtig fede. Så har vi herovre vores kæmpe sofa. Meget rummelig stue. Stort, flot tv. Kæmpe sofa. Der er plads til mange. Ja, man kan sgu sidde mange steder i den her sofa. Celeste og jeg selv, der var ude og hente den her, og det vil jeg gerne fortælle, det var et marvel at få ind, for den kunne ikke være i sofaen. Vi bor heldigvis kun på anden sal. Den kunne ikke være i sofaen. Jeg kunne ikke være i elevatoren. Og så kan vi lige så godt snakke lidt om Nelly. Det er Serafinas lille hund, Nelly, og hun er 2 måneder. Hun elsker kamera åbenbart, det har vi fundet af i dag. Og så har vi altså min plante-obsession. Kom herover. Jeg er begyndt at gå rigtig meget op i planter. Det er sådan en rigtig muffer-ting, synes jeg. Men jeg har den her dejlige Ficus elastica. Så har vi min aloe vera og min albino monstera, som faktisk er en albo variegata monstera. Ja, den gav jeg 650 kroner for 2 blade. Så det vil vi lige komme mere ind på. Der har vi mit kæmpe elskede træ her. Det er højere end mig. Det er meget stolt af. 650 også, så kan I se, hvor dyre de andre var. Lille Nelson. Nej, Nelly, du er så skøn. Vi kan godt have Nelly med. Alle elsker hunden. Alle elsker lille Nelson. Vi går ikke det dyre. Hun er meget statisk, hun er sådan sådan. Vi har faktisk fundet ud af, at Nelly, hun ligner en, der har det rart, når man holder hende sådan her som sådan en stol. Jeg ved ikke hvorfor, men hun trives på en eller anden mærkelig måde. Og så har vi altså herude vores
jeg plejer at kalde det sådan en alkotan, fordi alle ved, hvis man har en altan, så opbevarer man altid alkohol derude. Så det gør vi altså også herude. Bum, hyggeligt. Vores altan her, det er super hyggeligt. Man kan lige sidde her med sådan en lille hund. Ja, det er hyggeligt. Så har vi sådan en lille varme, jeg vil lige kalde det sådan en brænder. Det er det ikke, det er bare sådan en, hvad hedder sådan noget? En terrassevarmer. En terrassevarmer. Så det er super hyggeligt. Og herinde har vi det famøse værelse. Du må gerne komme til at få, det er sgu ikke farligt. Her har vi altså værelset. Jeg er flyttet ind til Celeste, så det er bare Celestes lejlighed, vi bor i nu. Og selvfølgelig er indretningen jo også præget af hende. Men det er også dejligt. Feminine touch i hendes liv er perfekt. Så kom ind og se. Bum. Ja, hyggeligt. Lækkert. Lidt blomster her. Jeg kan godt lide planter. Hun kan godt lide blomster. Så hun skal få lov til at få nogle blomster herpå og ude på spisebordet. Det synes jeg er fair. Og prøv lige at komme herover. Kom. Jeg har altså fået en ananasplante. Det er noget af det sejeste nogensinde. Har vi ananas egentlig? Nej, vi har spist det. Prøv lige at se den her story af min ananasplante kontra en ægte ananas. Det er fucking sejt. Og så er det faktisk en anti-snorkeplante. Det vil sige, har man sådan en på sit værelse, så burde du ikke kunne sove. Så må I selv gætte. Snork. Selvfølgelig skal du kunne sove. Så må I selv gætte, om det er mig eller Celeste, der snorker. Det er altså lejligheden her. I kan lige få en lille... Vi kan lige gå igen en lille tur her. Bum. Dejligt sted. Fantastisk sted. Ja. Der skete masser i den her video. Som I kan se, så er jeg ikke på kontoret mere. Det kommer en lille forklaring på senere, men ikke lige i øjeblikket. Men jeg har altså alle mine ting herhjemme nu. Og så er jeg flyttet sammen med Celeste. Det er der nok rigtig mange af jer, der godt vidste siden, at ja, Jeppe, Oscar, Elias og Tobias har lavet videoer omkring, at de bor sammen nu. Der er ikke noget dårligt mellem os, men jeg vil gerne bo med Celeste, og de vil stadig gerne fortsætte bo i lejligheden. Så har I hørt, hvorfor jeg stoppede lidt på YouTube. Nu er jeg tilbage igen. Der kommer fortsat til at være de der 2-4 videoer om ugen. Og måneden, desværre. Så kan vi se, om jeg kan få lidt gang i det igen og få lidt flere videoer ud. Men jeg håber, I kunne lide den her video. Hvis I kunne, så må jeg meget gerne smide like og subscribe. Hvis vi gør om 130.000, ville det være mega, mega cool. Det ville støtte mig rigtig meget. Og ellers ses vi i min næste video. Vi ses.